Godt spørgsmål. Vi har ikke rigtig lavet så meget i dag. Jeg er kommet level 51 i Diablo, og... Han har... Jeg skulle ikke nu. Var det Pernille? Jeg så Men in Black. Og den var rigtig god. Det tror jeg var en mand ude i busken, der ramte rundt med en telefon og lyste på dem, der stod ved siden. Okay, jeg må lige tænke. Jeg kan bare lige gennemgå min dag. Jeg tror, jeg har været ude at spise en god brunch. Jeg tror, det er sjovt. Det sjoveste. Jeg havde til yoga. Jeg havde til noget danseshow i Bremen Teateret. Så det var vildt. Vi klædrede op på tag. Det var sjovt. Det var nok en fuld grønlænder, som bare lå. Han var helt væk. Han lå bare... Han var enormt fuld.